Velkommen til Somali News. I dag skal vi tale om somaliske rollemodeller og ildsjæle. Mange somaliske unge har fået uddannelse og klarer sig godt, og har gode uddannelser og fodfæste på arbejdsmarkedet. Der ligger et enormt potentiale hos de herboende somalier. Mange er veluddannede og taler flere sprog, såsom italiensk, engelsk, arabisk. Og så er somalierne generelt meget motiveret for at komme i arbejde. Mange af somalierne kom i 1990'erne og har nu lært sproget og kulturen og dannet stærke netværk, hvor de deler deres erfaringer fra arbejdsmarkedet, fra uddannelsesmiljøet med deres landsmænd. Det er altid svært at komme til et land som immigrant. Det er helt almindeligt, at man mister en del af sin akademiske grad og skal arbejde for at nå op på et tilsvarende niveau igen. En del somalier bærer også rundt på traumer fra den krig, de flygtede fra, og den somaliske gruppe er genstand for massiv medieomtale. Den holdning vil vi gerne vende om, og derfor har vi i dag inviteret 2 unge somalier, som er opvokset og har fået deres uddannelse her i landet. De er rollemodeller og er inspirationskilde for de unge somalier. Velkommen til Ayaan Abdullahi og Hashi Bobo til Somaliske News. Tak. Jeg vil godt lige først starte med Ayaan og spørge dig om din baggrund. Du må gerne fortælle mig om, at du har boet her og så videre, og du også læser i England og har læst også i USA og så videre. Jeg kom her til i 96, og så har jeg egentlig taget det meste af min folkeskole i Danmark, som forskellige byer rundt omkring i Østjylland. Og så tog jeg til USA for at tage mit gymnasium. Det var sådan held, at jeg lige fik den mulighed. Og så kom jeg tilbage. Efter nogle år valgte jeg så at tage mit universitet i England, hvor jeg har taget så jura, og jeg er lige blevet færdig med min bachelor. Forhåbentlig skal ind på en kandidatur efter sommer. Okay, tillykke med det. Og Hashi Bobo, kan du også lige kort fortælle om din baggrund? Jeg ved ikke, om jeg kan nøjes med kort, men jeg kan prøve at fortælle det. Jeg er sådan lige lidt kort. Jeg kom til Danmark i 1993, og der startede jeg så også i folkeskolen. Og efter det så startede jeg på Aarhus Teknisk Skole og uddannede klejnesmed. Og efter klejnesmed så gik jeg så videre med det og arbejdede med det i faktisk cirka 10 år. Og på grund af finanskrisen er jeg blevet sagt op fra mit arbejde, og så startede jeg så selvstændig kørelærer i dag. Eller uddannet som kørelærer, og i dag er jeg så selvstændig kørelærer. Okay. Hvis vi lige kommer tilbage til dig, Ayaan, altså hvorfor har du valgt jurastudiet? Der er jo mange forskellige uddannelser, men også hvorfor har du egentlig også valgt at læse i udlandet? Måske kan du også lige uddybe det lidt. Jeg tror egentlig med jura, så ved jeg ikke, jeg har altid, siden 4. og 5. klasse, når det var, at man skulle sidde og se, hvad man gerne vil blive, når man var stor og sådan noget, så har jeg altid sagt advokat, og så har jeg bare, som jeg blev ældre, egentlig synes, det var mere og mere spændende, så det har altid været oplagt til mig. Og så da jeg var omkring de der 15-16 år, var det første dag, jeg fandt ud af, at min far, han også har været jurist. Det vidste jeg så ikke før der, men det kan være, det er noget, der ligger i familien, det kan være, det er noget, jeg altid har haft interesse for. Udlandet tror jeg, det har mere været muligheder, som har ligget der, og jeg har altid været en person til at rejse. Så da jeg så egentlig har kigget på alle mine muligheder, så synes jeg egentlig, at det var oplagt, at jeg lige skulle tage det i udlandet, og så måske komme tilbage til Danmark. Okay, så du har planer om at bruge din kandidatgrad her i Danmark, eller hvordan? Nu må vi lige se, hvad for nogle jobmuligheder jeg får, fordi med alt det her finanskrise og sådan noget, der har været, så har det jo ikke været, så er det jo ikke det letteste så at finde job, så det må jeg jo følge. Men hvis jeg finder det rigtige job, så vil jeg da meget gerne flytte tilbage hertil. Okay, så du har ikke valgt selve uddannelsen i England med hensyn til, at du skal have sådan en internationalt uddannelse, eller mere anerkendende uddannelse på grund af det engelske sprog, altså, så at du kan arbejde i flere lande, eller hvad? Både ja og nej. Nej på den måde, at lige præcis med det, med jura, så er det så snævert, at du kan næsten kun arbejde i det land, men på samme tid, så er visse dele af det, som for eksempel international erhvervsjura, vil være så stort, at du kan sådan set arbejde overalt. Så på den måde set nej. Men ja, fordi at et eller andet sted, så ser det jo godt ud på mit CV, at jeg egentlig har uddannet mig i flere forskellige lande, og har sådan ligesom fået flere forskellige oplevelser med mig. Yes, okay. Jamen, Hashi Bobo, altså du efter mislykkes, efter du ikke kunne få et job, eller var det klart som klejnsmed, der har du så taget skridtet at være, som selvstændig kørelærer. Det er ikke været så nemt. Ja. Det har været både noget opgang og nedgang, hvis man kan sige sådan på den måde. Det vil sige, at det var egentlig ikke klejnsmed, jeg ville være oprindeligt, hvis det var, som de lå til min, alt frem til lå min hånd. Men desværre var det sådan, at
i 1999, da jeg var færdig med 10. klasse, startede jeg på Aarhus Teknisk Skole igen som automekaniker. Det var en af det, jeg ville være som lille dreng. Alle drengen havde en drøm, men det var, jeg mente sådan helt bogstaveligt til, at jeg ville være automekaniker. Og der startede jeg så på Aarhus Teknisk Skole. Og sådan er det nu, når man går på teknisk skole. Efter halvår, så skal man have læreplads. Ja. Og hvis du ikke får læreplads, så kommer du enten i skolepraktik, eller så ryger du ud på, hvis man kan sige det, bistand og sådan, ikke? Det er så godt det der halvår med karakterfejl, ikke? For det var det, jeg drømmer at være, og det var automekaniker. Jeg havde faktisk nogle fine karakterer, men på grund af, vil jeg mene personligt, på grund af min hudfarve og på grund af mit navn, kunne jeg ikke få noget læreplads. Og grunden til, at jeg siger det er nemt at sige, at Danmark er racistisk, men det er det ikke. Det var egentlig... I går, der søgte jeg for eksempel ud ved Nissan på det tidspunkt. Der fik jeg at vide, at der går 3-4 år, for at jeg har brug for lærlinge. Der går 14 dage, og så en fra en klassekammerat, som har faktisk dårlige karakterer, end jeg har det. Han får så det samme sted, som jeg søgte for 14 år siden. Så er det et eller andet tegn på, at der er et eller andet galt dernede. Er det jo så på grund af min hudfarve, eller er det på grund af mit navn? Det ved jeg ikke, for det er i hvert fald ikke på grund af min karakter. Hvor var han fra, ham der fik... Han var dansker. Han var dansker? Ja. Så du siger, at det er meget svært for unge somalier at få praktik dengang. Ja, og det var i 19... I omkring slutningen af 90'erne. Ja. Det var det meget svært. Men det var ikke det, jeg skulle slukke min drøm. Så jeg har altid elsket at arbejde med mine hænder. Så jeg gik videre med det. Det vil sige, så skiftede jeg faktisk til uddannelse. Og jeg kunne godt have kommet til skolepraktik, men du kan også se sådan 17 år knægt, der render rundt med skolepraktik, og alle andre har en Toyota eller BMW i ryggen. De vil nok ikke se så godt ud for ens image, hvis man kan sige sådan. Så jeg har faktisk droppet hele uddannelsen på grund af det, og startet en ny uddannelse, der hedder klejnesmed på det tidspunkt. Og det samme problem var der igen efter halvår. Hvis du ikke får læreplads, så ryger du så ud igen i skolepraktik, ellers så kommer du biserne, som jeg lige har nævnt for dig. Det var så heller ikke det, jeg skulle slukke min drøm, så jeg har faktisk lavet over 50 ansøgninger på det tidspunkt. Og starten af 2000, eller faktisk præcis 2000, fik jeg læreplads, når der hedder Rikke Thomsen Maskinfabrik. Der fik jeg så læreplads, og det blev jeg så faktisk færdig med. Og inden jeg blev færdig med det, så lovede jeg faktisk min mester, at jeg ikke når jeg blev færdig som uddannet klejnesmed, men jeg ville nok få en af de bedste håndværker i hele Østjylland. Det har jeg lovet ham. Og det lykkedes for mig faktisk 2003 og fik en medalje fra min mester, eller fra borgmesteren og Prins Jørgen. En af de bedste i Østjylland. Det er jo godt klart, men derefter så at gå til at være kørelærer, hvordan? Jamen det var jo, det var faktisk en idé, jeg fik fra efter jeg blev fyret. Jeg har så skiftet arbejde fra Rikke Thomsen, når det hedder Højbjerg Maskinfabrikken. Og der var jeg 6 år, så kom finanskrisen. Der blev jeg så sagt op på grund af den finanskrise, der kom. Og det ved vi så alle sammen, når man bliver fyret fra sin arbejde, så skal man til jobcenteren. Og det startede faktisk hele med, at jeg sad i jobcenteren sammen med nogle papirer, jeg skulle snakke med min seriesbehandler første gang nogensinde, jeg ikke engang med seriesbehandler det var. Der sad jeg i så venteværelse, og der kommer der sådan en mand hen til mig og siger, om jeg vil være hans tolk. Og der spurgte jeg så ham, hvad det drejer sig om, men han vil gerne have kørekort, for han har brugt rigtig lang tid på at få den kørekort. Og så spurgte jeg, hvad skyldes det? Er det på grund af mangel på penge, eller er det på grund af sproget? Og så siger han simpelthen, det var på grund af sproget, han havde vanskeligt med, og han har brugt rigtig mange penge på det. Og det er faktisk der, jeg fik fra idéen, hvor jeg spurgte manden igen, men er der sådan nogle somaliske kørelærer? Nu er der 19.500, eller hvor mange somalier, der bor her i Danmark. Det var der simpelthen ikke. Ja. Og jeg tror ikke på min egen øre, da han sagde det. Så samme dag kom jeg faktisk hjem og slog op på Google og fandt en somalisk kørelærer. Jeg kunne ikke finde den. Så tænkte jeg, det er det, jeg skal være. Så der startede min drøm fra. Okay. Men så et generelt spørgsmål til jer begge. Altså, hvordan kan det være, at nu er der jo statistisk set meget i hvert fald, der siger noget om, at drenge, drenge klarer sig dårligere i uddannelsen i forhold til pigerne. Så altså, hvad kan man gøre, eller hvad skyldes det måske også? Jeg tror egentlig generelt, altså det er det, at man skal tage hånd om det sådan helt fra små, og ligesom altså have en god hånd med hele vejen igennem. Ikke kun når de bliver ældre, det er ikke kun når man først begynder at få karakter i 7. og 8. klasse. Fordi hvis man falder fra før det, så hjælper det ikke så meget, at der lige pludselig skal tages hånd om i 9. klasse 3 uger før eksamen. Så det er måske noget, der skal tages hånd om helt fra start af.
Og især med, altså generelt med drenge, så plejer de at skulle bruge den der, om de så er somalier eller om de er andre. Men jeg tror også, det er noget med, at somaliske forældre har meget altså de har visse høje forventninger til, hvad man skal blive, og det er meget snævre forventninger også. Det er læge, det er ingeniør, det er, du ved, det er en håndfuld uddannelser, som de godkender som gode uddannelser. Hvorimod jeg tror, at mange, både drenge og piger, altså hvis man ikke får lov til ligesom at udforske, hvad man er god til, så kan man ikke ligesom finde det, altså så kan man ikke få lov til ligesom at vise sit talent. Så om det så er, at man gerne vil blive arkitekt, eller om man gerne vil blive ingeniør, eller om man gerne vil blive noget helt tredje, altså, så skal der ligesom være den der frihed til ligesom at udforske de forskellige muligheder, der egentlig er. Okay. Hvad siger du til det samme? Jeg tror det er samme, som jeg ville have svaret, hvis det var egentlig. Jeg tror, det er noget, der ligger helt tilbage fra generne, altså helt tilbage fra vores forfædre, hvis man kan sige sådan. Det kan jeg høre for eksempel, hvis nogen snakker med en, der er meget ældre end mig, og siger, eller når de spørger mig, hvad laver du? Så siger jeg, jeg er kørelærer, eller jeg er kleinesmed, jamen så siger de straks, men hvor da jeg var lille, der vil jeg være ingeniør. Så jeg tror, det er noget, der sådan ligger helt tilbage i vores baggrund, med at alle somalier skal bare have den bedste uddannelse, men der er aldrig nogen, der tænker på, altså man behøver ikke have høj uddannelse for at egentlig klare sig selv i hverdagen. Så jeg tror, det er noget, der ligger helt tilbage fra vores baggrund. Så jeg tror, man skal give frit til, hvad egentlig de unge mennesker, de vil være her i Danmark. Man skal ikke begynde sådan at, bare fordi at ens forældre ikke har været ingeniør, ens forældre ikke har været læge, eller sådan en, give børnene frit til at vælge deres uddannelse, for det er altså 900.999 uddannelser i Danmark, som faktisk er gratis, hvor andre lande vi betaler for at få uddannelsen, ikke? Så jeg tror, vi skal lade børnene frit vælge deres uddannelse, og lade være med at presse til. Ja. Altså det, jeg hører begge svar fra jer, det er noget i retningen af, at de ikke får lov til selv at vælge uddannelserne, men er det virkelig rigtigt? Kan det passe her i Danmark, at der er nogle unge somalier, der bliver påtvunget til at tage en uddannelse, som de ikke er interesseret i, eller vil have, eller hvordan? Altså jeg vil ikke sige påtvunget med, at man kommer hjem og siger, søn, nu skal du nok blive læge, eller datter, nu skal du nok. Men jeg tror, at vi har visse uddannelser, som vi ser, og jeg tror, det er generelt alle forældre er sådan, men jeg tror især for somaliske forældre, at der er visse uddannelser, som er godkendt, hvis man skal sige på den måde. Ja. Så læge, ingeniør, sygeplejerske, altså sådan nogle uddannelser kan man ligesom komme hjem, og så er det, du ved, jeg er godt klaret og sådan noget. Men altså, hvis du kan komme hjem, og så skal forklare, altså, at nu vil du gerne blive arkitekt, eller okay, arkitekt er måske ikke så galt, men altså, der er visse uddannelser, hvor at det ligger ude for den, altså sådan noget som for eksempel alt, hvad der har med computer at gøre. Det er jo sådan noget, altså, hvor jeg tror ikke, at somaliske forældre helt har egentlig forstået, hvor god en uddannelse det egentlig er, i forhold til, at der er mange drenge, der synes, det er pissespændende, at det er rigtig spændende, og det vil de gerne gøre, men jeg tror ikke, der er mange forældre, der er positive over for alt, hvad der har med sådan noget at gøre, fordi de ser, okay, ingeniør er måske mere, en mere anerkendt uddannelse hos os somalier, end måske en computer, hvad de nu hedder, de forskellige uddannelser inden for computer. Så man kan sige, at altså forældrenes foretrukne uddannelser, de er måske lidt urealistiske, og ikke kan lade sig gøre for enhver unge somalier at blive læge og advokat og så videre, og ingeniør. Alt kan lade sig gøre. Ja. Alt kan lade sig gøre her i verden. Det handler bare om at have vilje. Ja. Og lyst. Lige præcis. Altså, du kan ikke tvinge mig til at blive læge, om du så havde en pistol i mit hoved. Det kunne du ikke tvinge mig til. Og hvis jeg blev tvunget til det, så ville jeg nok ikke have klaret mit første år i universitetet. Lysten og evne til at lave noget nyt. Det er faktisk det, jeg vil sige. Okay. Det er godt. Men Hash Bobo, udover at du er iværksætter, så er du også en del af Integrationsministeriets rollemodeller. Ja. Altså, hvad er din rolle i forhold til de somaliske unge? Ja. Jamen, det var egentlig, at da jeg var i lære, på grund af den medalje, jeg har fået, en af de gode, hvis man kan sige sådan, hvad hedder det, kleinesmed. Er det svendeprøve? Eller er det svendeprøven, ja, sammen med en bronzemedalje, hvor jeg fik faktisk meget høje karakterer. Der var der jeg blev kontaktet, når der havde brug for alle unge. Det er sådan en kampagne, der startede i København. Det var Integrationsministeriet på det tidspunkt. Og der kontaktede de mig, fordi jeg ved ikke, om de ikke kunne finde en somalier, som har fået den svendeprøve på det tidspunkt. Om jeg var den eneste, det ved jeg faktisk ikke noget om. Men jeg ved bare, at de kontaktede mig og spurgte, om jeg ville være en del af deres korps, for der er ikke så mange somalier. Udover mig, der var der faktisk en anden somalier, som var selvstændig mur. Var sådan, jeg tror bare, lige så gammel som mig faktisk. Vi var den eneste somalier ud af 60-70 rollemodeller. Og der blev jeg så brugt som at holde oplæg for det unge menneske, hvor vi kom simpelthen rundt til forskellige folkeskolen og snakkede med de unge mennesker om, hvad kan man gøre det bedre, så det ikke begår det samme fejl, som jeg har gjort. Jeg vil ikke kalde min fejl, men altså, hvad kan det ikke gøre det bedre?
som det ikke sker igen, som der skete for mig dengang, hvor jeg droppede faktisk 2 uddannelser, næsten, for at kunne få nået den mål, som jeg har nået i dag. Ja. Så det er sådan noget ting, der er egentlig. Hvad er din råd så angående praktik, som du selv har slåsset med igennem de der 2 uddannelser, og måske stadig måske er det samme, jeg ved det ikke, men hvad er din råd så til dem, som har sådan nogle uddannelser, hvor de kræver praktik for at gennemføre uddannelsen? Jeg har 2 råd. Ja. Den ene det er, at de unge mennesker skal bare holde ved, og prøve at sige, det her det kan jeg godt. Min anden råd, det er faktisk til Danmark. Det skal åbne sig op for de unge mennesker, for der er rigtig mange talenter, som er klar til at løfte Danmark op. Så det går begge veje. Som alle unge, det skal søge det. Og dermed skal så dansk virksomhederne skal åbne sig op, og ikke gøre det samme fejl, som de har gjort på det tidspunkt, med hvor jeg kunne komme læreplads. Okay. Og jeg også, hvordan har du det med os at være en rollemodel for unge somaliske piger også, hvad vil du mene sådan en rolle som sådan en person, der tager en høj uddannelse, som du gør jo som jurastuderende? Hvilken påvirkning vil du mene at det har på unge somalier? Altså, jeg håber det har en positiv holdning til ligesom at vise, at det kan lade sig gøre. Det er bare et spørgsmål om, at man skal arbejde hårdt for det, som du sagde. Og at det ligesom viser, at der er altså også nogen af os, der gør det. Så det er ikke sådan, at der er ingen, der gider at gøre det. Der er nogen, der gør det, og det kan lade sig gøre. Og at hvis der er noget, de gerne vil gøre, de unge, så skal de jo bare satse på det, og så gøre det. Okay. Så generelt udfordringerne, som de unge oplever, du har kort beskrevet det, men Ayan, hvad vil du mene er udfordringen, som de unge somalier oplever i det danske samfund helt generelt? Altså jeg tror, at du startede helt op fra, når man så når til videregående uddannelser. Men jeg vil mene, det går helt ned til folkeskolen. Det er, at så godt som vi har klaret os, det er så godt som der er mange, der klarer sig det godt, så har vi alle sammen arbejdet hårdt for det. Og jeg tror endda, at nogen vil mene, at de har arbejdet ekstra hårdt for det, ligesom Bobo han siger, så har han arbejdet ekstra hårdt i forhold til nogle af hans klassekammerater. Så jeg tror egentlig, at det starter helt fra folkeskolen udfordringen af, at i stedet for, det er hårdt, og det er lidt af en, da jeg var i 9. klasse, jeg har aldrig gået på 9. klasse, men så synes Skjoldhøjskolen lige pludselig min skole, at så skulle vi også alle udlændinge i klassen have modtagklassesagtigt lignende klasser om morgenen. Og det var sådan lidt, jeg tror, at min dansk er okay. Jeg har aldrig gået i modtagsskole, og jeg har klaret mig igennem folkeskolen. Men det var alligevel, en af de ting, så i stedet for at sidde og skulle klage over det og pive over det, og så kunne jeg lige så godt bare have gjort det, og få det ligesom overstået. Så udfordringen starter fra folkeskole af. Det er, at man skal have de bedste karakterer, fordi det bliver en udfordring at komme til den uddannelse. Så i stedet for at give op fra start af og sige, det her det kan ikke lade sig gøre, fordi at nu lever vi, hvor vi lever, eller hvad det er, jamen så bare brug det til noget positivt, der gør en stærkere, og så arbejde igennem det fra folkeskolen af. Og så er det også, ligesom han siger, fra Danmarks side af, at i stedet for, at man skal kigge på problemerne, så måske at kigge på det positive i det. Fordi at så meget som man siger, der er mangel på højuddannede, der er mangel på dit, og der er mangel på dat, og man skal til andre lande for at finde det. Det kan man sagtens finde i Danmark, hvis man bruger tid og energi på ligesom at finde talenterne i de unge. Okay. Så hvad vil du også sige til, at hvad vil efter din mening udfordringen, som de unge somalier oplever i det danske samfund, helt generelt? Jeg tror bare, det er det samme, som jeg faktisk lige har svaret på næsten. Jeg tror ikke, der er noget forskel på det. Det er, det igen, vi skal bare kæmpe. Vi skal bare, det burde ikke være sådan, efter min mening burde ikke være sådan, at vi skal kæmpe ekstra forhold til de andre mennesker. Jeg tror, det burde være lige fod for det. Jeg tror bare, at jeg har lige så meget som hr. Jensen og fru Jensen har, hvis jeg skulle sige sådan på den måde. Jeg kan sproget, jeg har evnen og lysten til det, og det tror jeg også mange unge mennesker, der har det, så det går den anden vej. Jeg tror bare, at vi skal kigge på vores, vi har hernede i Danmark, i stedet for at kigge den anden side af grænsen. Ja, nu har du også valgt forskellige uddannelser, og har til sidst fundet det, du gerne vil. Og det samme gælder også for mig. Jeg har også lavet nogle forskellige valg, hvor jeg så til sidst har fundet det, jeg vil. Men kan man sige, at der er for få, som måske forsøger at tage et forskellige valg for at finde frem til det, de gerne vil, eller hvad, i forhold til, at der er mange, der giver op første gang sådan? Ja, da jeg gik på teknisk skole, der startede vi faktisk med, at der var rigtig, rigtig mange somalier, unge, drenge, der startede på teknisk skole.
Men jeg tror, at den vanskelighed, som jeg i hvert fald holder ved med den der tog, der vi lige vil køre frem på det tidspunkt, det tror jeg også, de opgiver det for lidt, de unge mennesker dengang på det tidspunkt. Der. Så, som du selv også nævnte, jeg tror, de gik for stærkt for dem. Det vil sige, de hoppede over på en uddannelse, så droppede det ud, og så hoppede de på en anden uddannelse, så hoppede det ud. Og så. Nogle af dem, altså de fleste, som jeg kender, for eksempel mine kammerater, de holder ved med toget, som jeg lige har nævnt, eller snoren, som jeg plejer at kalde det. Nogle af dem, de bliver VVS. Dem ser vi ikke ret mange somalierne af. Der er nogle af dem, der bliver mur, nogle af dem, der bliver mekaniker. Altså, det begynder sådan at komme efterhånden og faktisk udvikle Somalien. At vi kom ind for teknisk skole, så var det ikke på det tidspunkt, jeg gik på teknisk skole. Der var mere andre end Somalia herkomst. Så vi skal bare holde ved og kaste ud af det. Nu nævner Hashi noget med, at man ikke skal give op, man skal kæmpe. Så er det jo også nogle ting, som du mener er vigtige måder at løse de udfordringer, som Somalien oplever i det danske samfund. Ja, det er helt klart, det er det vigtigste, der er, at man skal kæmpe, fordi hvis man forventer, at det skal komme let, og det skal ligesom være en lige vej, så så er der næsten ingen mening i at prøve. Der vil komme de her ting, hvor man skal kæmpe sig igennem. Og som han siger, dengang, så var der ikke så meget uddannelse selv, da jeg skulle, da jeg skulle på gymnasiet, der kan jeg godt huske, der var der ikke mange. Der var de fleste, de var det første, der begyndte. Jeg tror, det var min årgang, der først begyndte ligesom at tænke hårdt på, hvad for nogle uddannelser de gerne vil tage og sådan noget. Hvorimod nu, så ser jeg mange flere unge, som går ind på gymnasier, som ligesom åbner deres øjne og kigger på de forskellige muligheder, de har og sådan noget. Men det er det der med, at man skal prøve. Men det er også det med, at man skal vise de unge, der er så mange flere uddannelser, end der egentlig som de egentlig ved til, fordi der er så mange uddannelser, jeg ikke vidste eksisterede, før jeg startede på universitetet. Så det er det der med, at man skal åbne deres øjne, man skal vise dem de forskellige muligheder, fordi nogle gange, så behøver du ikke at skal starte en uddannelse, og så droppe ud efter et år, og så starte en nyt og droppe ud efter. Nogle gange så er det nok, at du bare ved, at den eksisterer. Det tror jeg heller ikke, at der bliver brugt nok tid på, at ligesom at vise dem de forskellige muligheder, de egentlig har. Ja, jeg tror heller ikke, når man tænker over det, man kan ikke forvente, at hvis man er kommet til et helt andet land end sit eget land, at man også bliver behandlet, ligesom man var i sit eget land. Altså den forventning om, at jamen jeg skal behandles på den måde, på lige fod med en dansker. Vil det ske, hvis en dansker var i Somalia og skulle søge om praktikplads, hvordan vil den situation også, vil man behandle folk, altså den forventning om, at man forventer, at man skal behandles, vil det være det samme også i Somalia, eller hvad vil du mene? Altså nu ved jeg ikke, nu er jeg ikke vokset op i Somalia, så det kan jeg faktisk ikke svare på, hvordan Somalia. Fordi da jeg var lille, du kunne godt forstå, der var jo regeringen, der styrede landet, og der var der flere uddannelser. Somalia var et turistland, hvis man kan sige sådan. Der tror jeg, det bliver behandlet rigtig, rigtig godt. Men sådan som den er Somalia der i dag, der tror jeg ikke, der er en eneste menneske fra Vestland, der i hvert fald der bliver accepteret dernede, sådan, som de ser ud i dag. Ja. Men snakker vi om for 25-30 år siden, ja, det tror jeg faktisk, det kunne lade sig gøre. Altså, det handler om, det er at have et land, der fungerer. Og det går Danmark jo. Og det er muligheder og ressourcer, vi har i Danmark, det skal vi udnytte jo. Det kan vi ikke gå i hjemland i dag. Der er jo krig. Det er der, vi flygter. Ja, men det, jeg snakker om, det er, at hvis du nu ejede en morvirksomhed i Somalia, og du på lige fod havde en somalier og en dansker, der søger ind, for eksempel. Altså, jeg tænker på den der menneskelige natur om, at man vil altid foretrække ens egen landsmænd. Altså, hvordan forventer man, jeg henviser til, at unge giver op for tidligt, at det skal blive ved at forsøge sig. Det er det, jeg mener, at man kan ikke forvente, at tingene er så nemt, som også Ejern sagde. Jeg tror, det vi snakker om, det er kvalifikationerne. Det er lige meget, hvorfor en hudfarve det her, hvor det kommer fra. Det handler om, det er kvalifikationer. Hvis jeg ejer en virksomhed, som jeg ejer i dag, virksomheden, som jeg er også sådan en iværksætter, som kører, hvis der kommer der en anden Somalia, som har bedre kvalifikationer end her i Hansen, så tager jeg jo selvfølgelig ham somalieren, eller Mohammed. Ikke? Ja. Kommer der omvendt, og ude i Somalia, kommer der en dansker, som har bedre kvalifikationer end Mohammed, ikke, eller Abde, så tager jeg selvfølgelig ham danskeren. Det handler om, det er kvalifikationerne. Det handler ikke om, hvad man er, hvem man er. Det handler om, hvad har du? Hvad kan du tilbyde mig? Hvad kan jeg bruge dig til min virksomhed, så jeg kan enten tjene flere penge, eller virksomheden bliver større. Det er det handler om. Så som jeg hører dig, så skal man bruge sit afslag til at blive bedre, til at kvalificere sig endnu bedre, til at blive endnu bedre. Lige præcis. I stedet for at give op, fordi jeg tror, der er mange, der giver op. Jamen, altså, jeg giver ham fuldstændig ret. Det burde egentlig handle om kvalifikationer, og hvem der egentlig kan bedst det job, som du egentlig søger en person til. Men det andet ting, det er også, at mange af somaliske folk er jo kommet i 90'erne, så i starten af 90'erne. Så det vil sige, mange af dem, som tager uddannelse lige nu, er jo egentlig født og opvokset i Danmark. Så ved at sige ens landsmænd, så hvem er det så, du hentyder til? Fordi så er der jo de her
gruppe somalier, som hverken kan siges at være somalier, fordi de er født og opvokset i det her land. Man kan heller ikke siges at være dansker, hvis vi tager efter det udsagn, at hvad er det, landsmænd, ikke? Hvem skal så, hvor hører de så til jo? Fordi så smider mænd dem jo, så til porten, hvis man skal sige det på den måde. De burde jo egentlig principielt, efter det grundlag, have lige så meget ret til som Peter har og Mads har, fordi de er jo født og opvokset i landet og har dansk pas, og kan ikke andet end dansk egentlig. Jo, selvfølgelig. Det var rigtigt, men det jeg mente, det var, at man skal gøre lidt mere også, fordi man er i et andet land. Det der jeg mener, at de unge skal, som også Hashibobo sagde, at man skal give den en ekstra skalle. Altså man skal ikke give op ved første afslag på en ansøgning om praktikplads, for eksempel. At man bare bliver ved med at kæmpe, indtil man opnår noget, fordi man får ikke noget ud af at give op, og der vil altid være nogle kræfter, som er imod folk og imod en. Jamen, det hjælper ikke. Og man skal bruge det også som en udfordring, tror jeg, til at blive endnu bedre og kvalificere sig, som du også siger. Så jeg tror, at man skal tage det som en udfordring, at jamen, sådan en afslag, lad os give en energi til at kæmpe endnu mere, i stedet for, at man bliver påvirket af det og tænker, jamen, så kan jeg ikke mere. Altså, man skal blive ved med at kæmpe, tror jeg i hvert fald, synes jeg. Men igen, vi kan slutte med, hvad er jeres opfordring så til sidst her på folkegrebet til de unge somalier? Jeg tror, det er bare at være klar på at arbejde hårdt, og så bare gøre det, der skal til. Og jeg tror, det er næsten til alle unge. At så skal man bare være klar på, at det er et hårdt arbejde, og det skal bare gøres, hvis man gerne vil nå sine mål. Men alle mål kan nås. Livet, det er hårdt. Man møder mange modstandsting, og mange uretfærdige ting, og mange retfærdige ting. Jeg tror bare, at der er ingenting, der bliver serveret for dig. Sådan her. Jeg tror faktisk, man skal kæmpe for... Hvis det er virkelig, du vil opleve noget i dit liv, virkelig opnå noget med dit liv, der tror jeg, du skal være opmærksom på, at du vil møde noget, som er modstand. For en ting er at være ung og bo hjemme med ens forældre. Den anden ting er, når man bliver lidt ældre og begynder at klare sig i samfundet. Der møder du mange ting, som jeg faktisk ikke selv engang selv klar over, at der findes sådan noget, for jeg faktisk kommer ud til virkeligt liv. Så jeg tror, at de unge skal være klar på, at der er ingenting, der går sådan her glat. Man skal virkelig kæmpe. Og noget, som jeg også glemt at påpege, det er noget med forældrenes rolle her, at for eksempel er de måske klar med råd, når man skal vælge uddannelse, men i folkeskoleforløbet, der er de måske ikke så meget med, fordi der er jo lang vej, kan man sige, til selve uddannelsen, så måske, eller hvordan synes I om forældrenes rolle, når det kommer til selve folkeskolen, mens eleverne er i folkeskolen? Er det godt nok, eller? Altså, jeg synes viljen er der, og jeg synes, at mange forældre, de prøver det med de redskaber, de har, men jeg tror, man skal være bedre til ligesom at arbejde sammen med forældrene, fordi det er jo et skolesystem, de ikke er vant til, det er et skolesystem, de ikke har været igennem. Så jeg tror, man skal være bedre til ligesom at lade dem vide, hvad der kommer i folkeskolen, og hver skridt af det, sådan at de er bedre til at følge med os børnenes folkeskole. Du kunne jo faktisk have fedt, hvis man havde stedet for studievejleder, som kun var til unge mennesker, så kunne det være fedt, hvis man havde studievejledet også til vores egne forældre, når man er her anden generations indvandrere. Så kan det være, at forældrene måske følger lidt med deres, hvad der egentlig sker i det her samfund med deres unge mennesker, når de går på folkeskolen. Så det var rart nok, hvis man havde nogen, der kunne snakke med deres eget sprog. Nu har vi jo rigtig gode, rigtig mange foreninger, og jeg forstår faktisk ikke, hvorfor der ikke bare er én af de foreninger, der er der i Danmark, hvorfor der ikke er nogen, der tilbyder dem de forældre, og så komme herover og sige, nu prøver vi at fortælle jer, hvordan de unge mennesker, og hvorfor en skole de går, og hvad er det for nogle uddannelser, vi har i Danmark, hvad kan vi tilbyde jer? Jeg tror, jeg savner sådan lidt det der... Lidt mere arrangement fra forældrenes side, at de gerne blander sig måske, eller hvad? Nej, ikke så meget arrangement fra forældrenes side. Det er ligesom hjælpen til at hjælpe forældrene til at arrangere sig, fordi de vil gerne, de har viljen. Når børnene kommer hjem, de siger tit, har du lavet lektier, hvordan går det i skolen? Men hvis du ikke ved, hvordan karaktersystemet fungerer, så er det ligegyldigt, hvad børnene fortæller dig. Fordi så synes du alligevel, det lyder godt. Så hvad er det, det mangler helt præcis? Det mangler en rådgiver. Ja. Er det rigtigt? Det mangler en rådgiver. Jamen, jeg vil gerne sige tak til Arjan og Hashibobo for at komme forbi her. Vi siger tak for denne gang, og på gensyn. Det var alt for denne gang.